Det her er kraften af selvfølgemeditation, som jeg kalder den. Den hurtigste og letteste vej til manifestation og det du så inderligt ønsker dig, og den hurtigste og letteste vej i at være i høj vibration, fordi det at være i høj vibration bliver oftest misfortolket til at være i en forceret energi, og det her snakker jeg meget mere om i høj vibrations videoen, som jeg linker til her under meditationen. Men det at være i en dyb ro, tillid og bare det fundament i din krop, i dit sind, til at det er en selvfølge, at det er dit, det som du ønsker dig så inderligt. Fordi selvfølgelig kan du også få det, hvis andre kan få det, kan du også. Det er en fødselsret, det er ikke noget, man har gjort sig mere fortjent til end andre, ved at man er født under en hellig stjerne. Så lad os komme i gang, og du kan bruge den, om så er du bare ude og gå som affirmationer til at blive grounded i din tillid, eller du bruger den om morgenen, eller du bruger den midt på dagen, eller du lige bruger den i pausen på arbejdet. Gør det, når du har brug for det, eller så tit som du kan, for at virkelig lande i den her tillid og kraften af selvfølge. Så du kan spole frem, hvis du har brug for bare affirmationerne, men du kan også lige lade dig grounde her lidt først, for at finde den her solide tillid og ro. Så sæt dig godt til rette, fødderne godt solidt plantet i jorden, og tag et par dybe vejrtrækninger hele vejen ned i sædeunderlaget. Hele vejen ned i rodchakra. Sørg for at plante dine fødder virkelig godt og solidt fast i jorden under dig. Grav dine rødder endnu dybere. Sørg for at rødderne breder sig og spreder sig ud til siden. Alle de her tråde, som bare graver sig dybere og dybere og forbinder sig med jorden under dig. Mærk, at når du graver de her rødder under dig dybere og bredere, og de her tråde og strenge, og virkelig forbinder dig med jorden, at du er en del af jorden også, at du er en del af kraften af jorden. At du mærker bjergene rundt omkring i jorden, at du mærker vandfaldene rundt omkring på jorden. At der er en forever flowing energi af vandfald. Forever flowing og endnu tilbagekommende blade, og foråret kommer altid tilbage. Bladene kommer, bladene falder af, bladene kommer, bladene falder af. Der kommer storm, men jorden står bare godt og solidt plantet, og det gør du også, fordi du kan forbinde dig til den her energi. Mærk, at du forbinder dig til den endnu mere. Mærk den tryghed, at foråret kommer altid tilbage. Uanset hvor hård en vinter det er, foråret kommer altid tilbage. Så mens du står hernede i mulden, med rødderne godt solidt plantet, mærker kraften af jorden, mærker kraften af bjergene, mærker kraften af floden, at uanset hvor meget tørke der er tilbage, så kan floden altid komme tilbage. Mærk susen op i bladene, men mærk, jo mere du bare vender fokuset ned på rødderne, så kan du klare en hvilken som helst storm. Når du altid bare vender opmærksomheden herned. Tag en dyb vejrtrækning ned i den her kraft og saft, som kommer fra jorden. Kommer fra den vished, at du kan mærke den styrke, at du er så meget en del af den styrke. Træk vejret og sug den her energi hele vejen op igennem dine fødder, op i dine rodchakra, op i harachakra og solar plexus, hele vejen op til hjertet. Tag en vejrtrækningscyklus, hvor du hiver den her kraft op og giver slip på resten, som bare skal være gødning, og vender ned mod jorden. Mærk den her selvfølge af den her cyklus, som naturen, som din krop bare kender. Din krop kender også den her, hvis du er kvinde i hvert fald, den her menstruationscyklus, som også bare vender tilbage. Det kan være nogle gange, den er uregelmæssig, men den kommer tilbage. Hvis du ikke er kvinde, så er en cyklus af din krop kender bare, at den også skal komme tilbage til at blive rask, hvis du får influenza, eller hvis du får et eller andet skidt. Den er
så mærk den her kraft til, at den ved, hvad den skal gøre. Mærk den her selvfølge af, at naturen ved, hvad den skal gøre. Uanset vind og vejr, den ved, hvad den skal gøre. Det er en selvfølge. Mærk så selvfølgen af også, at du ved, at dit køleskab bliver fyldt op. Du behøver ikke at have maden i køleskabet for resten af året på én gang. Du ved bare, at løbende så bliver det fyldt op. Selvfølgelig fordi du gør det. Men selvfølgelig. Fordi det gør du. Selvfølgelig fordi det bliver der mulighed for. Vær taknemmelig for, at du har muligheden for, at køleskabet bliver fyldt op, fordi det er du værdig til. Mærk selvfølgen ved, at du vågner hver morgen. Det er ikke en selvfølge for alle, men det er en selvfølge, du allerede lever efter. Selvfølgelig vågner jeg op i morgen, og tak fordi jeg vågner igen i dag til et nyt liv, til et ny magi, til et nyt jeg. Mærk selvfølgen ved, at himlen er blå, skyerne er hvide, græsset er grønt. Og tag så en dyb vejrtrækning og kom ned i den her styrke, den her kraft og saft, som du mærker fra jorden, i den her selvfølge. At uanset hvad du er op imod, uanset vejret, uanset hvad, så ved den bare, at der kommer altid forår, der kommer altid sommer, der kommer altid efterår, der kommer altid vinter. Mærk den tryghed. Hvis der kommer en uro af, at det kan også blive lavet om på, eller der kan ske noget, bare mærk den tryghed, at du ved bare, du er i tillid. Mærk den tryghed af universet. Vil dig det bedste. Gud vil dig det bedste. Nogle gange skal der lidt en storm til. Nogle gange skal der lidt regn til for at rense det ud. Nogle gange skal der lidt frost til for at lidt bakterier kan dø. Så mærk den her tryghed, den her tillid af selvfølgelig. Selvfølgelig er græsset grønt, selvfølgelig er himlen blå, selvfølgelig er sky hvide. Så vil du trække vejret igen. Tag en dyb vejrtrækning. Bare mærk den her kraft og saft i hele din krop. Den her ro, den her tillid. Og bring så det her ind i din bevidsthed. Hvad er det, du ønsker dig? Hvad er det, du så inderligt ønsker dig? Om så det bare er mere energi, om det er en Ferrari, om det er mere kærlighed, om det er en mand i dit liv, om det er at blive gravid, om det er flere penge, om det er et nyt arbejde, om det er et nyt netværk, nye venner, inspirerende venner, hvad så end det er. Mærk det her ved at have det her, som du så inderligt ønsker dig. Hvad er det for en følelse, det vil give dig at have det her? Hvad er det for en følelse af lethed? Hvad er det for en følelse af frihed? Hvad er det for en følelse af glæde? Kærlighed? Hvad er det for en følelse? Hvad er det for en følelse, det vækker i hele dit system? Mærk, hvem du er, når du har det her. Når du er det her. Mærk, hvad det gør ved dig. Mærk, hvad du så er for en person. Mærk, hvad du gør anderledes. Mærk, hvad det vil give dig af følelse af frihed og lethed. Hvad er det for en slags frihed og lethed? Glæde. Så mærk, at du allerede kan være den her person lige nu, fordi selvfølgelig er det dit. Selvfølgelig kan du få det her. Selvfølgelig kan du være det her. Lige så vel som alle andre kan, så kan du også.
Ligegyldigt hvilket liv vi er født ind i, så kan vi også få det. Selvfølgelig kan du også få det. Selvfølgelig kan du også have det. Selvfølgelig kan du også være det. Mærk den her lethed. Nå, jamen græsset er grønt. Himlen er blå. Det bliver forår igen, og selvfølgelig kan jeg også få det her. Selvfølgelig er det mit. Det er allerede mit. Så prøv at være den her energi, som om det allerede er dit. Bare træk på skuldrene og sige, selvfølgelig er det mit. Jeg ved ikke, hvornår eller hvordan, men jeg ved bare, det er mit. Universet har fuldstændig styr på det. Gud har fuldstændig styr på det. Det rager mig en parband, hvordan eller hvor det skal komme fra, eller hvad, men jeg ved bare, det er mit. Og det gør mig så glad, det giver mig sådan en lethed ved følelsen af, selvfølgelig kan jeg få det. Selvfølgelig er det mit. Træk på skuldrene bare og sige, ja, selvfølgelig er det mit. Hvis andre kan, så kan jeg det også. Det er okay, hvis der kommer tanker lige nu, men bare bliv ved med, jamen selvfølgelig kan jeg det. Træk vejret ned i den her kraft og saft og trygheden ved, at jamen, foråret kommer, solen skinner, det er vinter, bladene kommer, bladene falder, himlen er blå, og selvfølgelig kan jeg få det her, selvfølgelig er det mit. Jeg ved ikke hvornår eller hvordan, men jeg ved bare, det er mit. Jeg ved bare, selvfølgelig får jeg det, selvfølgelig er det mit, selvfølgelig kan jeg det, selvfølgelig er jeg det. Jeg er allerede hende, som har det her, fordi jeg ved bare, at det er mit. Så jeg bestemmer allerede at være den her energi i dag, fordi jeg er jo hende, som er værdig til det her, som har fortjent det her. Det er ligegyldigt hvornår eller hvordan det kommer, men det er det jo bare mit. Tag en dyb vejrtrækning i det og mærk den ro, det giver dig. Og bare vide, at det er allerede dit. Mærk den ro, at du skal ikke gøre noget. Selvfølgelig handling kommer senere, men ved at du hviler i det her, så vil du meget nemmere vide, hvornår du skal tage handling, fordi det er bare dit, så du agerer bare som den person, der allerede har det her. Du behøver ikke trække dig op i noget, og skal være noget, eller skal være noget andet, eller skal prøve og gøre. Bare mærk den her, det er allerede mit. Jeg behøver ikke skal gøre noget. Selvfølgelig er det mit. Så jeg behøver ikke bruge energi på hvordan, hvorfor, hvorhen. Jeg er fuldstændig tillid til, at der dukker noget op, der dukker en mulighed op, så er der en, der siger det, så er der noget andet, og så får jeg lyst til det, og så ser jeg det, og så får jeg lyst til at tage det, så får jeg lyst til at gøre det. Helt uden at tænke over det. Fordi jo mere du mærker den her følelse, selvfølgelig er det mit, så sker det bare helt naturligt. Fuldstændig som bladene falder af, bladene kommer. Solen står op i morgen. Du får følelsen af at gøre noget, tage et skridt her, gøre noget her. Det finder du glæde i. Det finder du lethed i. Så snart du mærker den her lethed og frihed, så følg den, så gør det. For det er vejen mod det, som du virkelig ønsker dig. Men ikke mod det, fordi du allerede har det. Det er bare GPS'en, der viser dig vejen. Og vejen hertil, det har samme følelse. Du skal bare tænde den, du skal bare connecte til den. Du skal bare vække den. Det er ikke noget, du skal forcere. Du skal bare komme ned i den her ro. Og selv når der lige er noget modsat, der viser sig. Noget, som måske kunne bortforklare, at det er dit. Hvis det er penge, du vil have, hvis der så kommer en regning, som vælter hele budgettet og viser, at det modsatte, så bare connecte til den her. Men det er okay, fordi jeg ved ikke, hvordan og hvorledes og hvornår og hvordan. Jeg ved bare, det er mit, så okay, den tager vi også af.
Hvis der er tørke af mænd, og det er kærligheden, og der er bare ingen mænd, der viser sig, det er okay, fordi jeg ved bare, det kommer. Jeg ved ikke, hvordan og hvorledes og hvornår. Hvis der er helt tørt, og du føler dig ensom, det er fint, fordi du ved bare, at det er dit. Du ved bare, det kommer. Nogle gange skal vi have en nulstilling, før at det kommer. Nogle gange skal vi vælge, at jamen, så vælger jeg ikke det der, fordi at der venter mig noget bedre. Det er ikke det der, jeg vil fodre, fordi det er ikke det, der giver mig den her følelse af lethed og frihed. Og så bliver det meget nemmere at vælge til og fra, fordi du ved, du skal mærke den her følelse. Og det kan også være, at det er fordi, du skal sige fra og til i nogle relationer, som du allerede har, for at de relationer så kan blive bedre. At du bare skal lytte til det her. Jamen det her vil jeg simpelthen ikke være med til. Fordi det giver ikke mig den her følelse. Det er alt, hvad du skal mærke. Forbind dig til den her følelse hele tiden. Det skal føles som den her lethed og den her frihed. Ease, som jeg kan lide at sige. Ordet ease er bare breeze. Selvfølgelig er der noget, der skal tages handling på nogle gange, men det vil komme, jo mere du overgiver dig til den her, så vil det at tage handling føles som ease og lethed og frihed og sjov. Fordi du ved, at du er værdig til at føle sådan her. Det er det, du skal overgive dig til. Fordi du har været vant til en anden følelse. Og det her, det føles bare let. Det føles frihed. Det føles sjov. Det føles hvad så end det er, du ønsker dig, hvad det får dig til at føle. Det er den følelse, du først og fremmest skal connecte dig selv til, forbinde dig selv til. Så mærk, hvordan du bare bliver trukket til det her, eller du bliver magneten til det her. Det kan ikke undgås, fordi du bare er, selvfølgelig er det mit. Så tag endnu en dyb vejrtrækning hele vejen ned i dine rødder, ned i dit rodchakra. Hiv den her kraft op, saft op, og lad den fordele sig i hele din krop og syre i alle dine celler i den her tryghed, den her tillid, bare den her ro og lethed, frihed, ease og breathe. Glæde ved at have det her, selvfølgelig er det allerede dit. Og kom så lige så stille og roligt tilbage, når du er klar. Og gå så ud i din dag og åbn for magien til. Sig ja tak, jeg er klar til, at det her det sker. Hvordan og hvornår, og hvorfor og hvorhen. I don't care. Og jeg ved bare, det er mit. Og jeg ved bare, jeg bliver vist vejen. Jeg ved bare, det kommer til at ske. Det er allerede mit.